I forbindelse med vores gennemgang. Ser du jernsko? Ser du fugl? Var det en fugl? Det er en jernsko. Det er en jernsko. Ja, det er en jernsko. Det er rigtigt. En protule. Så er det Protule. og de er billige, altså det er billige i Aldi. Nu laver vi lige en spændende en her. Og du får 1,25 igen. Halvanden måske. Hvad peger jeg på nu? En fugl. En digesvale. Ja. En plakat. Når vi ikke kan finde ud af, hvad det er, han kigger på, så skal han holde sin kæft. Og det kunne han være ret meget i det hele taget, ikke? Men det er lidt svært. Men det var rigtigt jo. Nå, en dige eller en bysvale. Ja. En svale. Der er faktisk en til. Ja, den kender jeg ikke. Men det er jo ikke helt det samme. Is it an European or an African swallow? Ja, swallow. Når du siger swallow, så kører mine tanker nogle helt andre. Jamen, så vil jeg kalde det for en deep throat swallow. Okay, så peger jeg et andet sted. Richard! Hvad ser vi her? City. Hvad siger du? Landsvale. Den glemte du lige at nævne før. Hvad sagde du så? Du sagde en bysvale og en digesvale. Og en landsvale. Du glemte at sige en landsvale. Det har de sagt. Ja, det sagde jeg nu. Og det glemte du at sige, da du kunne nævne de to svaler, du mente, der fandtes. Jamen, prøv at høre, vi har da ikke set, at du peger på en ny for fanden, mand. Nej. Hvad ringer der op? Hvad var det nederste så? Her ser du en bysvale. Det var det, jeg sagde. Her ser du en landsvale. Det var det, jeg sagde. Digesvale, har ikke været der. Men før var der kun to arter. Og der var en digesvale og en...